Jeg vil ikke lave en video om det her. Jeg har i så lang tid ikke ville lave en video om det her, fordi det passer ikke til min kanal. Det passer ikke til mig som person. Det passer ikke til min moral. Det passer ikke ind nogen som steder. Men nu er jeg kraftet med nødt til at sige noget. Folk, der laver videoer om andre YouTubere og sådan noget. Færd nok, giv den gas, fyr den af og sådan noget. Lav en video, hvis du synes, der er noget, der er træls eller forkert eller et eller andet. Men hvis du mener noget er fucking kriminelt, så går du til politiet med det. Du skal ikke sidde og begynde at, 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 at snakke om, at nogen skummer fløde på noget, eller at nogen får opmærksomhed på noget, eller det ene, eller det andet, tredje, eller fjerde, eller at nogen øh, tager en offerrolle på, eller hvad fanden vi er. Du skal ikke sige, at nogen skummer fløden på noget, når du selv fucking laver videoer om det. Jeg er med på, at det her det er også en form for at skumme fløde, men jeg, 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 der er ikke nogen, der siger det her. Det ved jeg ikke om der er, jeg har vel ikke hørt nogen sige det Og jeg, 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 så er jeg med nødt til at sige det Jeg synes det er fucking ulækkert at se Hvordan folk de, de, de snakker om øh, Jeg vil ikke nævne nogen navn I den her video overhovedet Fordi jeg, jeg, jeg vil gerne sådan prøve at, at holde mig Så lidt clickbaity og så lidt øh, view Viewhårdagtig Men prøv at høre, der er nogen folk der siger At der er en anden youtuber som har gjort noget kriminelt Så meld ham Hvis politiet er enige med i, At der er foregået noget kriminelt så bliver det stoppet. Så bliver der gjort noget ved det. Hvis ikke de er enige med jer i, at der er sket noget kriminelt, så bliver der ikke gjort noget ved det. Men det eneste, der sker ved, at I sidder og laver videoer om det, det er bare, at det får skabt, det, får, det, det sætter gang i en, en rigtig ulækker del af YouTube, hvor det hele kommer til at handle om, hvem, hvem kan snakke mest lort om hinanden? Altså, prøv at høre, øh, nu vil folk nok sige, jamen Brian, du skulle da venner med dig, så Evo, og, og så videre, og sådan, ja, god er der så, og jeg, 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 jeg er sgu nok ikke enig med alt, hvad de, hvad de har sagt, de drenge der, jeg er faktisk enig med det meste, æh, Evo har sagt, men udover det, jeg er, ikke, jeg er ikke enig med alt, hvad de siger, men i det mindste, så, så, så virker det som om, at der er en idé med video, hvor at jeg synes, jeg synes at det her, det der, altså jeg ved, og hvis I ikke ved hvad jeg snakker om, så bare sluk videoen her, fordi I, det kommer ikke til at give mening for jer. Men jeg synes kraftigt med det ulækker at se, at at folk voksne mennesker skaber sig og og og, og laver, laver videoer på den måde der øh, der bliver skabt en heksejagt. Øh, og jeg, jeg forsvarer ikke nogen, jeg siger ikke, at der er nogen, der har gjort noget, eller ikke har gjort noget, for jeg ved ikke, hvad der fanden der er foregået. Jeg har ikke set nogen beviser, jeg har ikke set nogen modbeviser heller, jeg, har ikke, jeg ved ikke en skid om alt det der, jeg ved bare, hvis der er foregået noget kriminelt, så går man til politiet med det. Hvis der ikke er foregået noget kriminelt over for dig som person, så luk røven, for du, du har ikke en skid med det at gøre. Hvis der, er foregået, hvis der er sket noget kriminelt i din retning, så ringer du til politiet og siger, jeg har oplevet det her, kan I hjælpe mig, hvad skal jeg gøre ved det? Og så tager de den derfra. Hvis I ikke har oplevet noget kriminelt, så luk fucking røven. Det kan ikke være så pisse svært. Jeg synes satme det er ulækkert. Og det og, og ja, det, Jeg ved ikke. Jeg, synes, jeg bryder mig ikke om, hvor YouTube er på vej hen. Hvis det er den det her måde, det skal køre på, så... så ja, så melder jeg mig med ud. Altså, så laver jeg min egen del af YouTube. Så kan jeg andre fandme rende mig. Fy for helvede, hvor er det ulækkert. Farvel.